Velkommen til Den Hemmelige Højskole. Vi er en dansk højskole i Filippinerne. Og vi sender unge mennesker på deres livseventyr. Vores højskole hedder Den Hemmelige Højskole, og du tænker måske, hvad er hemmeligheden? Men der er ikke nogen hemmelighed. Vores højskole er opkaldt efter en af de øer, vi bor på. Øen hedder Secret Island, og det hedder den, fordi den ligger afsides. Væk fra turisme, væk fra hverdagens stress og jag, tæt på eventyr og fantastiske fællesskaber. Vores hold mødes typisk i Kastrup med en proppet backpack og maven fuld af sommerfugle. Hele turen er planlagt og faciliteret af vores danske rejseledere og undervisere, hvilket betyder, at du bliver hjulpet på vej hver eneste punkt på rejsen. Udover at sørge for alt det praktiske, så står vi også for at facilitere de mest fantastiske fællesskaber. Både i forhold til dagligdagen, aktiviteter, fester, højskoleaftener og meget mere. Nu tænker du måske over, at der bliver nævnt undervisere, og undrer dig måske over, hvorfor du skal bruge dit sabbatår eller orlov på at gå i skole. Men denne undervisning minder på ingen måder om skole eller gymnasiet. Vi har kun fag, der hjælper dig på veje på rejsen med at finde ud af, hvem du er og hvem du gerne vil være. Det er fag som teambuilding, kulturforståelse, frivilligt arbejde og selvindsigt. Alle fag, der giver dig praktiske værktøjer, du kan bruge i din hverdag derhjemme. Derudover tilbyder vi også crazy valgfag, såsom dykning, kitesurfing, explore og yoga, som alt sammen er med i prisen. Endnu en gang, velkommen til Den Hemmelige Højskole. Vi håber, at du vil med på eventyr.